Jeg har egentlig længe overvejet, om jeg skulle lave den her video med at købe en ny bil, men på den anden side, så lavede jeg også en video sidste gang, jeg købte en ny bil, så selvfølgelig skal vi selvfølgelig også have en video med min nye bil. Som I nok kunne se på billederne, så er det en Audi A5. Den er i dagens anledning pissehamrende beskidt, fordi vi har været ude og optage dronebilleder, og der er ikke nogen vaskehal her i nærheden af, hvor vi er nu. Så det må vi leve med. Sådan er det at have en hvid bil. Det bliver rigtig hurtigt beskidt, og især her i vintersæsonen. Men jeg synes lige, at jeg vil fortælle jer, hvorfor jeg har valgt at købe den her bil. En af grundene til, at jeg lige præcis valgte at købe Audi'en her, det er, at der er utrolig meget plads i den. Så når vi skal ud og magnetfisk, eller vi skal ud og reparere båd, så er der virkelig meget plads til kameraet, hvis du har sådan noget. Måske i virkeligheden heller ikke så spændende at se, faktisk. Vi går videre til motoren. Hvis vi hopper videre til klaveret, eller hvad dævlen det nu er, man som mekaniker kalder det, der sidder her foran. Det var der. Så er det en dieselbil, det er en TDI. Det er en 1,9, og den har 150 heste. Så vidt jeg har fået oplyst. Det kan godt være, at sælgeren har taget pis på mig, og den i virkeligheden kun har 35. Men det er i hvert fald om ikke andet hurtigere end min gamle Citygo, som havde, jeg tror, nogle 60 heste. Så den kan også køre stærkt, hvis man skulle komme ned på den tyske autobahn og lege lidt der. Det kommer nok ikke lige foreløbig på grund af corona, men altså, det er fint nok. Den kører rigtig fint, og den er også hurtig, hvis man går op i sådan noget. Duften af læder. Det er en S-Line, som nogle af jer også kunne se. Den har automatgear, den har anhængertræk. Automatgear, det er jeg utrolig glad for, fordi jeg kører rigtig meget ind i byen, og det er... Det synes jeg selv er skidetjerne at sidde og skifte gear konstant, og når man har kort arm, så er det også endnu mere træls. Anhængertræk, det er perfekt, når mig og Nico, vi skal have båden i vandet, fordi førhen så skulle vi altid ringe og finde nogle kammerer, som gad at køre den. Og det var ikke altid helt, det kunne lade sig gøre. Den har kopholder, den har Radio Luna, og ja, så synes jeg bare, den ser mega fed ud indvendigt. Og så er der et handskerum. Det var der ikke i Citygoen, så det har jeg savnet. Det var der, man lige skulle have sådan en softgun til at ligge i handskerummet. Jamen, det var i hvert fald min nye bil. Jeg håber, I kunne lide at se videoen og også synes, det var interessant. Hvis I gerne vil se mere til, hvad jeg går og laver, så gå ind og abonner på min kanal. Så håber jeg også, I kunne lide videoen og vil smide et like. Vi ses i næste video.